VV-messer i overmorgen på mandag, den 23. Fra klokken 12 til klokken 15, det er cirka 3 timer, der skal I læse historier. Nej! Ja, julehistorier! Ja, selvfølgelig! Det bliver så godt. Glæder jeg ikke til det? Jo, det gør vi. Hør dem. Ja, det må I også høre. Okay. Vi skal bare huske at komme på mandag kl. 12. Så på mandag. Lille juleaften. Ja. Lille juleaften den 23. Må vi drille forældrene? Det må I godt imens. Åh, det er jo galt. Til kl. 3. Ja, ja. 12 til 3. Ja, vi ses. Hej.